Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Der er mange måder at lukke sit strikketøj af på. Her vil jeg vise jer en lidt alternativ måde. Det er en måde, hvor vi bruger en hækkelnål til at lukke strik af med. Og hvor er det så smart? Det er smart især de steder, hvor den aflukkede kant skal stå frit. Der kommer ikke noget efter den aflukkede kant, enten en picotkant eller en sammensyning eller noget. Men der, hvor ligesom den står frit fremme. Det kunne være, hvis man strikker tæpper eller noget, og man skal simpelthen have den her kant stående som den yderste kant på tæppet. Eller hvis man har sjaler, hvor man har rigtig mange masker, og der skal være en aflukket kant, jamen så står den jo også frit frem. Her er det også en fordel, hvor vi har lukket rigtig mange masker af og siddet med mange masker på en rundpind, og så sidder man og lukker den der ene maske af ad gangen. Det er svært at styre den der højre pind, når man har rigtig mange masker på den venstre pind. Så er det tit, den ligesom kan stikke af. Men med hæklenålen, der har man ligesom et andet take på det. Og det vil jeg så vise jer her. Det er her en lille prøve bare med glat strik. Det kunne også sagtens være ret strik. Og når man kommer til aflukningskanten, så har man jo alle maskerne her på venstre pind. Og så har jeg hæklenålen her. Og så hækler jeg en kædemaske, som jo bare er ind, fangtråden og igennem den første maske, af med den. Næste maske, igen en kædemaske, og jeg kører den bare med det samme igennem den maske, jeg havde på hækkelnålen. Næste maske, kædemaske, og med det samme igennem hækkelnålen. Og så kører vi simpelthen sådan hele vejen hen. Og det giver altså en meget ensartet udseende på min kant, som ligger meget jævn og flot. Og især netop, hvis man har rigtig mange masker på, så får vi en flot og jævn aflukning. Så kædemaske ind, og så med det samme igennem masken, der sidder på hækkelnålen, og løft af. Og sådan fortsætter vi hele vejen henover, og de ligger så flot herhen, langs med den aflukkede kant. Og det, der også er smart ved denne her måde at lukke af på, det er, at man med størrelsen af hækkelnålen kan justere, hvor stram skal min kant være. Her har jeg en 3,5 hækkelnål, som svarer nogenlunde til strikkepinden, og det giver en lidt fast kant. Hvis jeg skulle bruge en løs aflukket kant, jamen så vil jeg gå op på en 4 eller en 4,5, så får jeg en løsere kant. Så det er meget nemmere at styre en ensartet aflukningskant. Det der med, når der står i opskriften, luk løst af, det ved vi godt, det er svært at styre, hvornår strikker vi løs, og hvornår strikker vi stramt. Det kan vi simpelthen styre med størrelsen af hækkelnålen. Så et lille fif til en alternativ måde at lukke af, hvis du har svært ved at få en jævn aflukningskant med din strikkepinde, så tager du hækkelnålen til hjælp. God fornøjelse.